Lingerie, auch einen anderen Bommisi. In a hell, in anderen Fetter Lücken hiel. In a hohen Teu, in anderen dann bereu. Setz am engen Box doch ha, han ma gomme Rücken war. No was da, no was da, ba han ha Skjorten. Men bis Skjorten kaputt, eller lidt på gennem hut. No was da, no was da, så bliver han smidt på porten. Adam han var rigtig, så hyggelig og glad. Ikke spor forsigtig, han var kun fien blad. Vasker man med klap og klud, tager sig så da dejlig ud. Nå hvad så, nå hvad så, så er den i orden. Richard Jensen strik og ben bedår mig. Åh, hvor var han slap og fri, når han sprang i Napoli. Fra parterren nød jeg tit hans lårelej. Men som jubilar, han ingen trikover. Den som ej teknikken har, en jæsse og to tre tar. Nå hvad så, nå hvad så, man kan se han slider. Kan man ikke stå og spjæt, nøjes man med en piruet. Nå hvad så, nå hvad så, blot han danser videre. Takkebrev det fik han, da også den næste dag. Knap nok våren gik han, på gulvet rundt og sag. Den som ingen stilling har, nøjes med vær og jubelar. Nå hvad så, nå hvad så, bare man bliver ridder. Mange kvinder har et så tragisk liv. De må gå så ensom rundt. Det har aldrig været sundt. Men der blev dog fundet politisk fordriv hos en spiritist på en lille mystisk kvist. Den som ingen elsker har, hun må nøjes med åndens var. Nå hvad så, nå hvad så, blot hun fik sin chance. Når hun mødtes med sin ånd, så var ånden rede bånd. Og hvad så, og hvad så, hun faldt straks i transe. Hun i æggen vævet, med en afdød komponist. Hendes hjerte vævet, for tænk han gik til sidst. Ånden ville ikke mere, før han fik et nyt klaver. Når hvad så,